I dag åbnede det nye søfartsmuseum i Helsingør. Dronningen og prinsgemalen var med og blev sunget velkommen i den gamle tørdok ved Kronborg. Dronningen er protektor for MS-museet for søfart, som er blevet til i den 100 år gamle tørdok på Helsingør Havn, lige ved siden af Kronborg, der tidligere husede museet. Åbningen har været udskudt flere gange, men i dag åbnede dronningen så museet med middagsgongongen fra det gode skib Jutlandia. Der var alt fra syngende sømand til gongonger, der gungrede, da hendes majestæt i dag indviede det nye søfartsmuseum i Helsingør. MS-museet for søfart hedder det nye museum, der ligger på den gamle tørdok ved Kronborg. Museet havde oprindeligt budget på 300 millioner, men siden da har byggeriet været ramt af vandskader, pengemangel og udskydelse af åbningsdagen. Men i dag lykkedes det med middagsgongongen fra det gode skib Jutlandia, et skib dronningen selv har sejlet med. Tak for nu.